Og fra bæredygtighed over i boldens verden, kan man godt sige, det er nemlig en helt særlig aften for de 55.000 personer i irakisk afstamning, der bor i Danmark. For lige nu, der møder det irakiske fodboldlandshold Brasilien lige over på den anden side af Øresund. Det er for både udlandsirakkere og befolkningen hjemme i det mellemøstlige land en sjælden mulighed for at se deres landshold spille. På grund af sikkerhedssituationen har Irak nemlig ikke spillet en eneste hjemmekamp i Bagdad, siden krigen brød ud for snart 10 år siden. Og derfor tog hundredvis af dansk-irakere turen fra København til Malmø her til aften for at se deres hjemland, der altid spiller på udebane. Egentlig burde Iraks hjemmebane ligge i Bagdad, 3.500 kilometer væk. Men i aften har irakerne her besluttet, at den ligger på den anden side af Øresundsbroen. Vi skal give den gas derinde og have en hel masse på den irakiske landshold hele vejen igennem. Det her er en Roligan-bus på irakiske plader. Den er på vej til Malmø, hvor gruppen her skal se hjemlandets landshold for første og måske eneste gang i deres liv. Jeg har aldrig nogensinde troet, at den chance vil være til stede for os, at vi kan gå ind og se en irakiske landsholdsspil. Og det kommer så tæt på os. Det var simpelthen en overraskelse for os alle sammen. En glædelig overraskelse. Ja, fodboldfansene her er heldige. Irak har nemlig ikke spillet på hjemmebane i 10 år. De spiller i Katar, et land, som ingen almindelige irakere har råd til at rejse til. Familien i hjemlandet er der også misundelige. Jeg tror, at alle og enhver iraker vil være glade for at se sit eget landshold spille, lige meget om det er Malmø eller Bagdad. Men det er jo klart, det er en ekstra bonus for os, der bor uden for Irak. At vi kan få sådan en chance, hvor vi kan se vores landshold spille. Irak er i dag fortsat et kludetæppe af stridigheder mellem sunnier, shiiter og kurdere. Sporene fra Saddam-regimet skræmmer. Dengang blev landsholdet styret med vold og trusler af diktatorens søn Uday. Men landsholdet er med til at samle landet igen. Ikke bare hjemme, men også her i bussen. Da Irak vandt Asian Cup, der kunne man se, at sunni, shia, kurder og alle de etniske religiøse grupperinger, de var samlet om én ting, og det er at fejre glæden ved, at Irak havde vundet mesterskabet. Og det er kun fodbold, der har formået at gøre det indtil videre. Bussen er nået over broen. Malmø Stadion er i sigte. Og endelig er de fremme. Den nye hjemmebane. Ikke i Bagdad, men lige her i Malmø. Det kilder rigtig meget i maven lige nu, fordi jeg glæder mig til fløjten. Dommerfløjter kampen i gang, og vi ser noget action på banen.